Velkommen til vores lille garagekøkken. Vi skal lave fastfood. Sådan lidt old school. Og hvis der er noget, jeg har gået og drømt om længe, så er det simpelthen at få lov til at lave en hakkebøf i et pizzabrød. Det er fandme fastfood, og det er old school. Så det gør vi. Sådan der. Bum. Giver lidt olie. Gerne med lidt smag. Og så tager vi lige lidt salt. Først lidt almindelig salt. Så lidt rød salt. Og så en tur med kværmen. Upsi. Så har du rene luffer. Og så ned i her. Med de fingre der, så får vi simpelthen det her ældet rigtig godt, så vi får noget smag ind i farsen også. Sådan her, og så laver vi sådan to. Og så skal lige klaskes. Det vil jeg lære hjemmefra. Og så skal de også lige sådan, så hakker vi med. Der er mange, der spørger, hvorfor hakker vi, men det tror jeg sgu ikke, vi ved hvorfor. Og så over på panden, og den er dejlig varm, den taler til os. Det samme gør vi på den anden her. Trykker den. Sådan. Rundt her. Det er det fik hold, der han var mindre. En pizzabrød med salat, det var simpelthen fantastisk. Sådan der. Så skal vi have lidt revne gulerødder. En lille håndfuld her. Så kan man vælge at bruge squash eller agurk eller hvad man nu har. Og nu havde jeg lige noget squash ved hånden, så derfor er det, det bliver. Og vi holder lige øje med vores fed, mens vi steger. Sådan der. Det her, det bliver verdensklasse. Lidt salt op i her. Og en lille smule peber. Husk at smage til hele tiden. Whoopsi, så gør det. Kan man vælge at køre med en rundt, eller bare åbne sådan der. Så kan jeg jo godt lide, at den lige får et skud. Sådan der. Nu har jeg brugt sådan en Cæsar-dressing her, men man kan også bruge creme fraise, eller hvad man nu har lyst til at lige få lidt der. Og så tager man lige sådan et salatblad der. Det er der. Det her er jo fast food på to måder. Både det tager en tid at lave det, og så er det for de gode gamle 80'er. Hvor man fik en bøf med pizzabrød. Og en god gang groft sennep. Lige der. Og lige der. Whoopsie, op med dig. Sådan her. Så fik man lige pizzabøf med lækker dressing. Velbekomme.